Nicole, du er selv dressurrytter, ja. Og du er også barnebarn af berømte Lis Hartel. Ja. Hvad er egentlig det vigtigste, du har lært af hende som rytter? Jamen, det må være at træne hesten på, på dens præmisser. At det, hun gik aldrig over stregen. Altså, hun var meget konsekvent i sin ridning. Men hun var altid i forhold til, hvor den var i dens uddannelsesniveau eller kapacitetsmæssigt, at hun aldrig pressede mere ud af den, end den var klar til på enten den ene eller den anden måde. Og kan du prøve at komme med et eksempel på, hvad det så for eksempel kunne være? Jamen det kunne være, hvis du er ved at lære en hest at chancere for eksempel. Når den så havde fattet, hvad det var at lave et rent chancement, så gjorde vi aldrig mere den dag. Så klappede vi den og roste den, og den tænkte, det kunne jeg da godt finde ud af det der. Og så er det meget nemmere dagen efter at prøve igen, og den har forstået, at det var godt, det den gjorde.